Hej, jeg hedder Huma. Til daglig der studerer jeg statskundskab i Københavns Universitet. Og jeg kom til Danmark i slutningen af 2004 og som flygtning fra Afghanistan. Og da jeg kom til Danmark, det var rigtig, rigtig svært for mig at være med i det danske samfund og fungere og gå i skole og så videre. I den forbindelse var det rigtig godt for mig at komme i kontakt med nogen, med en etnisk dansker, der kunne fortælle lidt om, hvordan det er at fortælle om det danske skolesystem og hvordan det er, at man begår i samfundet sådan generelt. Og hvorfor har du sagt ja til at være med til folkemødet i dag? Jeg har sagt ja til folkemødet, fordi jeg synes, det er... Det er et aktuelt emne, og det er meget aktuelt for tiden lige netop, fordi der kommer så mange flygtninge fra forskellige dele af verden. Og i tale sætte deres problemer, synes jeg er vigtigt, fordi det hjælper. Fordi jeg har selv kunne mærke, hvordan det hjælper at komme i kontakt med nogen og være en del af samfundet. Så det er også derfor, jeg er med i dag. Hvad mener du? Det bedste, vi så kan gøre for flygtninge til Danmark? Det, som jeg synes er vigtigt, det er at komme i kontakt med nogen fra lokalsamfundet, altså civilsamfundet. Fordi det er i sidste ende, at det i lokalsamfundet, man begår, og man får kontakter, og på den måde lærer man meget mere om kulturen, og dermed kan man blive bedre integreret i det danske samfund.